Odense Andelsboligforening råder over mange spændende boliger i 40 afdelinger. Ja, vi har boliger for alle aldersgrupper og familiestørrelser. Alle vores afdelingsbestyrelser og medarbejdere sætter en ære i, at afdelingerne og ikke mindst boligerne altid er godt vedligeholdte. Ønsker du at vide mere om os eller om de boliger, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 63 133 133 eller besøg vores hjemmeside på www.oab.dk. Odense Andelsboligforening. En god del af Odense.